Hej, Sakura og Gudinna, og velkommen til Kevins Random Fredag. Og i dag, der spiller vi et spil, der hedder We Happy Few. Og jeg vil lige starte af med at sige, at det her det ikke er færdigbygget spil. Det er stadig i pre-alpha, så det er endda før alpha, vi snakker om det her. Det er et spil, som er blevet sponsoreret igennem Kickstarter, og jeg har været en af sponsorerne, og så har jeg fået en kode til en pre-alpha. Og så vil den blive opdateret efterfølgende. Og det her, det er vel på et tidspunkt, man er muligt at få fat i igennem Steam i Early Access-delen af Steam, men jeg skal nok lave en video, når det faktisk sker, hvilket jeg forventer kommer til at gå noget stykke tid inden, så ja, jeg skal nok lave en video om det. Så ja, men hvad handler det om? Det handler om, at du er en... spillet kvasser lige for mig. Okay, yes, jeg kan også se, at jeg har fået en ny knap herinde, så det er bare win, så... hvor kom jeg fra? Nå ja, jeg gider fortælle, hvad det handler om. Det her spil, det handler om, at du er noget, der hedder en downer. Altså, du er en person, som ikke er lige så glad som de andre. Og det er ikke en særlig god ting for de andre, så de vil gerne fjerne dig, fordi at du tager humøret ned. Sådan. Bogstaveligt talt, det vil slå dig ihjel, hvis de finder ud af, at du er en downer. Så det handler om, at du skal overleve i en verden, hvor masser af folk gerne vil dræbe dig. Du skal gå ind i rollen som nogle af dem, som er så glade og alt det. Altså, du skal lade som om, du er en af dem og ikke vækker mistanke, rettere sagt. Så det er, hvad det handler om, at man skal overleve og undgå at dø. Yes. Det er en kort forklaring. Så jeg hopper selvfølgelig bare ind, som I så der. Så det her, det er en af de der glade mennesker, I kan se. Er hun ikke bare glad? Se det smil der. Åha. Hun hedder Betsy, tror jeg. Jeg kalder hende Betsy. Jeg ved ikke hvorfor. Betsy er et godt navn. Så, ja. Nu vender vi lige på, at den fortsætter der, hvor jeg kom fra. Lad mig se, hvor kom jeg fra. Nå ja, jeg var kommet ind i... Ind i byen, yes. Okay, jeg kan godt huske, hvor jeg kom fra. Yes. Det er fordi, i starten, der starter man ud i en kloak i Uderbyen, eller Yderbyen. Jamen, ja, det er nok Yderbyen rigtigt, hvis man skal være helt korrekt her. Man starter ud i Yderbyen i en kloak, og Yderbyen, den har alle de glade mennesker, som ikke er særlig perfekte, fordi de har ødelagt tøj, og de bor i ødelagte bygninger. Og så er der den almindelige by, det er faktisk sagen, vi er i. Jeg lukker lige den der. Yes, der kommer lige til trykke på en forkert knap. Ja, hvad fanden hedder han nu? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder lige nu. I hvert fald, ham der, han laver tv-udsendelser og radioudsendelser. Og de er faktisk rigtig gode, synes jeg. Det der, det er live action, og det hele. Og jeg synes, det er pragtfuldt lavet. Jeg kan godt lide den skuespiller der. Det er i hvert fald noget, man også kan gøre, det er at finde underholdning med det her. Jeg ved ikke, hvor mange episoder der er indtil videre. Jeg tror, det var 12 eller sådan noget. Jeg tror selvfølgelig, eller var det flere? Det kan jo være, at det var 25 nu. Så gider de 25 mere end. Jeg er ikke helt sikkert lige der. Men jeg kan lige vise rundt i det her fine hjem her. Ja. Det her, det er et normalt hjem, som man kan lige bryde ind i, og det der, den der gule stråle der, det er en alarm. Hvis man går igennem den, så starter man alarm, og vi skal nok lige væk herfra, inden folk de kommer ind. Det er alarmsystemet. Den her, den kan du bare slå fra, så slår du alle alarmerne fra i huset, og strømmen, rettere sagt. Du slår alle strømmen fra. Og jeg gider gerne se det fjernsyn der, så jeg har ikke slået fra, åbenbart. Så ja, det er faktisk min undskyldning. Men vi kan lige prøve at komme ud her. Okay. Vi skal nok væk herfra. Det var dumt. Okay. Yes. Uha. Det var godt. Det kunne være værre. Kan vi vide, om vi kan se den anden byområde? Ja, det kan vi. Okay. I kan se derhen. Det er de andre, eller det andet byområde. Man skal nemlig over en bro. Og det er der, hvor der er masser af ødelagte bygninger, sådan nogle førtids krigsbygninger. Det her, det er nemlig et spil, der skal foregå i 60'erne, eller var det 70'erne, 80'erne, deromkring, hvor krigen er ligesom tabt imod tyskerne. Så de her folk, de tager piller for ikke at tænke på alle de dårlige ting, for at være glade og tilfredse. Og spillet foregår i England, hvis I også gerne gider vide det. Kan vi godt gå herhen ad? Ja. Og det er sådan en kort forklaring om det hele. Og der er selvfølgelig folk, der går rundt. Og eftersom jeg har
noget almindelig simple suit, som det hedder, noget almindeligt tøj på, så mistænker de ikke mig lige med det samme. Der er også nogle andre modeller. Den her, det er noget, der hedder en torn suit. Det er en, man skal have inde i det andet område der. Den er mere ødelagt af det, og så passer den mere ind til det miljø i stedet for. Så ja, det er lige den korte forklaring inden for tøj og det. Der er også mange ting, man kan bygge og forbedre og alt muligt. Man kan lave lockpicks og bandages, og hvad kan man også lave? Vi kan faktisk tjekke det ud. Vi kan lave, vi kan gøre vand ren, fordi at i den her by her, er der nogle andre problemer. Og en af hovedproblemerne, det er, at vandet, det er infektet med, med et stof, der gør en glad. Og problemet er, hvis man får for meget af det stof der, så dør man. Eller man får en overdosis i hvert fald. Så man skal passe lidt på. Det var Jack, ham der hed. Okay. Og man skal passe på med det der stof der. Man kan nemlig også gå ind i en bås, det kan være, jeg kan finde en. Den her bås, kan man tage en pille for, eller tage en pille fra, og så har man det her happy. Jeg tror, det hedder happy lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Men i hvert fald, hvis man tager den pille der, så er man glad og tilfreds alt det, og de der folk der, de sætter ikke nogen spørgsmålstegn ved det og alt muligt. Så ja, det er faktisk den her bås her. Men for eksempel, hvis jeg står her i lang tid nok, så siger han, ah, der er et eller andet mærkeligt her. Så skulle lige sige, hej, god dag. Oh, shit! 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 Oh, shit! Okay. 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 Oh, fuck! Fuck, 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 fuck! Au! Au! Nej, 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 nej! Det er det ikke godt, det er ikke godt, det er ikke godt! Oh fuck! Au! Okay! Der bliver jeg totalt smadret. Det skulle jeg ikke lege med det. Åh, ja. I hvert fald, for at undgå, at man bliver opdaget for hurtigt. Jeg var lidt langsom der. Men hvis man er hurtig nok, så kan man gøre, eller afblæse situationen med at lige sige hej. Har du en god dag også? Eller så ikke et flot vejr, vi har i dag, eller et eller andet stil. Sådan at, for at undgå mistanke, rettere sagt, så ja. Yeah. Men desværre så gik det ikke helt så godt. Så yeah, anyway. Så kan jeg lige vise jer lidt starten. Og ja, så kan I se, hvordan det ser ud i hvert fald. Men jeg synes i hvert fald, det er et meget pragtfuldt spil indtil videre, og det er ikke engang færdigt på nogen måde. De har stadig ved at tilføje masser af ting, og forbedre mange ting. Men i hvert fald, jeg slukker lige det der, så jeg kan koncentrere mig. Men i hvert fald, det her, det er det rum, man starter ud i hver gang, man begynder et nyt spil. Den er måske anderledes af at tælle. Jeg tror ikke, det her rum var her før, men i hvert fald, det er sådan en lille kloak-agtig noget, man starter ud i. Og når man kommer op, så er man hen i den ødelagte bydel. Og så skal man finde en måde at komme hen til den mere, hvad kan vi sige, nyere sted. Det mere nyeste sted her omkring. Men man har også et kort. Det har jeg faktisk også lige glemt at sige. Man har et lille kort her. Og I kan se huset der. Det betyder, det er der, hvor vores hjem er. Og så kan vi bare gå på udforskning. Og så bliver kortet lige stille fyldt mere og mere op. Så det er nemmere igen at finde rundt. Og det er faktisk en kort forklaring. De her personer skal vi så passe lidt mere på lige nu. På grund af, at vi har det forkerte jakkesæt. Det kan jeg lige vise jer. Jeg har det almindelige suit, og det er det forkerte jakkesæt her omkring, hvilket betyder, at de vil opdage mig rimelig hurtigt. Så vi skal være klar til at slås lidt her. Jeg kan så ikke slås imod politiet lige før, på grund af, betjentene er en lille smule stærke, eller ret stærke faktisk. Hvad fint laver de her? Yes. Men jeg tror, de vil opdage mig, ja. Jeg synes bare, det var noget mærkeligt noget, den der. Jeg skulle lige glo lidt på den. Men jeg synes, det er rigtig flot indtil videre, for at være helt ærlig. Det er ikke et grimt spil, efter min mening. Det er ikke det smukkeste i verden heller, men igen, lige nu er det faktisk ret imponerende, hvis man tænker på, at det stadigvæk er pre-alpha. Pre-alpha. Hvor det bogstaveligt talt betyder, at der ikke er lavet noget færdigt overhovedet. Men jeg tror også, vi kan finde nogle små fejl her der. Jeg ved, at der er nogle af bygningerne, de er sådan lidt højt oppe i forhold til, hvad de måske burde være.
Men et eller andet sted, så er det faktisk det mindste problem, eller så er det faktisk det største problem, jeg har sagt, det er, at det, jeg har ikke oplevet andre fejl indtil videre. Så det er faktisk positivt for min side, i hvert fald. Og de skal have op til mere at spille lidt mere, kan jeg også se. Min optagerenhed til computeren, den siger, at den tager 28-29 billeder i sekundet. Det er ikke lavt, det er altså ikke uspilleligt i hvert fald. Og det her, det er på ultraniveau, altså det er på det højeste og det højeste. Men min computer burde kunne håndtere lidt mere end det her, ved jeg i hvert fald. Og så der er stadig lige nogle små justeringer, der skal laves, men igen, det er ikke rigtig noget, man skal tage sig af indtil videre. Det er først, når vi går hen til beta, vi kan snakke om, at det er lidt vigtigt i ordnerne nu. Men lige nu, pre-alpha, der går jeg sgu ikke rigtig op i det. Det er fandme fint nok for mig. Så ja. Og hvad har jeg ellers at fortælle? Man skal også lede efter ting, det glemte jeg faktisk at fortælle. Altså, her var der selvfølgelig ikke noget. Yay. Men man skal i hvert fald lede efter ting for at kunne overleve. Og som I så før, så kan man opbygge nogle forskellige ting ud af de ting, man finder. Så det er meget overlevelse at bygge, spille det her, så lidt Minecraft-elementer er der kommet ind. Jeg vil ikke kalde Minecraft-elementer på grund af byggedelen. Jeg ved godt, det er overhovedet ikke Minecraft det her. Det skal ikke tage det som. Det er bare for at give det bedste eksempel, jeg forventer flest i hvert fald kender til. Med at man skal overleve og bygge ting for at kunne overleve. Så ja. Hvor langt har vi gået? Okay. Så vi har fundet noget vand herhenne. Det er en god ting. Så kan vi altid genopfylde vores vandflaske, når vi finder sådan en. Eller vi kan altid få drukket lidt vand. Og så er der en alarm her, fordi folk de mistænker mig her omkring. Det er der også. Hvad der ellers? Lad os se. Så er der også sådan nogle indicators, som små fortæller, hvad der sker for vores person. Vores liv er fuld. Det der glade pille der har vi ikke noget af, så det er faktisk også fint nok for os. Mad? Det er ikke så stort problem lige nu. Og vand her heller ikke så stort problem. Så det er helt fint der i hvert fald. Jeg kan godt lide de plakater der. Det ser altså bare så godt ud. Jeg var vild med de der Jack shows. Altså, jeg synes også, de er rigtig pragtfulde. Jeg kan bare blive ved med at glo på dem. Altså, det er det er ligefrem noget, jeg gider bruge, altså her i spillet. Det er noget, jeg brugte ind i et hus, bare for at kunne se. jeg ved, det er ikke rigtig så positivt sagt. Men det er sandheden. Jeg kan se, at vi allerede har fundet vejen videre. Hvis vi kan komme igennem, uden at blive smadret af dem her. Shit. Se, vi kan snakke om det her. Løb! Okay. Det gik ikke udmærket. Nå, har vi et hus, vi lige kan gå ind i? Er der noget herinde? Hejsa! Sådan. Gud! Au. Kom nu. Nej. Smæk ham ned. Okay. Så gik der udmærket. Ja. Wow, jeg mistede meget liv. Nå, men i hvert fald, som I kan se, så kan man, eller så tager man ting for at kunne overleve alt det. Jeg kan se, at nogle af dem havde noget af det der ødelagte jakkesæt. Det er perfekt i det her område her. Så det er altid en god ting. It's not a lovely day. Okay. De er ikke så glade for at være her, åbenbart. Det er nok, fordi de ikke kan få deres happy pills og alt det. Det er lidt svært. Jeg gider gerne kunne finde en. Jeg gider gerne vide, hvad det hedder rigtigt. Jeg ved i hvert fald, det ikke hedder happy pills. Jeg er rimelig sikker på det. Jeg ved det faktisk ikke. Hej, ven. Sådan. Det gik da udmærket. Yes. Men det der gør en gladere, det har jeg ikke lige kunnet finde en pille på lige nu. Jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Jeg ved, at Jack han også siger det af til i hans shows, men jeg tror ikke lige, I har lyst til at se
mig se på et fjernsynsprogram, indtil jeg finder ud af, hvad det er, det hedder. Så ja, vi kalder det bare Happy Pills lige nu. Nå ja, det er Joy, der var det. Det er Joyce. Det hedder Joy. Godt, jeg husker det nu. Sådan, awesome. Det hedder Joy nemlig. Det der glade pilleværk. Og det der Joy der, det er nemlig også i vandet på det andet område, som jeg har fortalt det. Jeg synes bare, det er virkelig flot det her indtil videre. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er imponerende. Specielt når man tænker på, at det overhovedet ikke er færdigt nu. Jeg synes der er det pænere end mange spil, vi allerede ser på Steam. Så der kan I tage det, som I har lyst til. Åh ja. Men i hvert fald Kickstarteren er sponsoreret, og der var også nogle forskellige mål, jeg lige hurtigt kan fortælle, hvis jeg husker dem udenad. Det ene, det var, at der var flere Jack-shows, så altid en god ting. Så der er flere programmer med ham. Det andet, det var et autentisk engelsk vejr. Det betyder mere regnvejr og alt muligt, så det var meget hyggeligt. Hvad var det andet? Nå ja, sandbox mode var der noget, der hed, hvor det var mere bare en åben verden, man gik rundt i og så overlevede. Og så var der en mere. Den kan jeg sgu ikke lige huske, hvad hedder lige nu. Nej, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så ja, det hjælper ikke rigtigt. Men i hvert fald, så mener vist også, at de stadig. Eller der var en mere, men ikke kan vi ikke nåede på Kickstarteren. Det var, hvor man spillede som en af de der glade mennesker der, og skulle finde downers. Så. Det var det sidste mode, der lige manglede. Men jeg tror vist, at folk kan sponsorere det igennem deres side med PayPal, hvis du husker rigtigt. Så ja, og jeg tror vist også, at man kunne stadigvæk få en pre-alpha, altså det her spil her, inden de helt stoppede med det. Så jeg tror, hvis man gad gøre det, altså sponsorere med PayPal, så kunne man få en pre-alpha. Altså hvis man selvfølgelig betaler det mål, som er der i pre-alpha-tieren. Så mener jeg i hvert fald, det var sådan, det også foregik, hvis jeg husker rigtigt. Jeg skal ikke lige være helt sikker. Og så får man en kode, hvor man kan downloade det på Steam, og så bliver det opdateret efterfølgende. Så ja, man har teknisk set også købt spillet. Så ja. Men ja, jeg tror faktisk bare, det var det. Jeg håber, I nød spillet. Så kan I hygge alle sammen, og ja, vi ses næste gang alle sammen. Hvad ved jeg?